Timen af Kai Friis Møller. Nu er det den time, dagen stivnede farver tø, og vågner igen forklaret i himlens aftensø. Den time, da alting fødes igen, før alt skal dø. Hvad timerne gav og røvede, alt hvad vi troede dødt, er rundet i døgnets dybder. Hvad vi har grædt og blødt, er en em og en dråbe i himlens rolige aftenrødt. Den disede flod af rødme suger sig langt og blidt ind i de grønlig gule kyster af krysolit. Men højest og videst ude er ødet askevidt. Nu havet og jorden svøbes sammen i himlens lind, elskede, er det, jeg ville vide dig ganske min. Ville, at vores sjæle blandes som vin i vin. Før denne tavse time, nattens mystiske brud, sagte og tættere sløret vandrer i mørket ud, ville jeg dø i dit hjerte, som hjerter forgår i Gud.